Jeg vil vise jer, hvordan I nemt registrerer en prøve i Eurofins online-system EUL. Vi starter med at gå ind på vores hjemmeside, eurofins.dk. Midt på siden vælger vi EUL og dernæst fødevare. Så kommer du ind til vores login-side, hvor du taster dit brugernavn og din adgangskode, som du har fået tildelt af Eurofins. Når du er logget ind, vælger du bestillingsskabelon og opret ny ordre. Vælger du prisaftalen og kontrakten og det projekt, der er tildelt. Når det er valgt, kan du kontrollere, at det er de korrekte personer, der står til at modtage analyserapporten og fakturaen. Vi går videre med næste. Nu er vi på siden, der hedder prøvedetaljer, og det er her, vi skal bestemme prøvemærkningen. I det her tilfælde der er det kernerugbrød, og hvis vi vil have en udtagningsdato, skal det felt også udfyldes. Prøvetypen kommer med på certifikatet og en beskrivelse af produktet. Produktinfo Lab er feltet til vores laboratorie, så de helt nøjagtigt kan se, hvilken matrice det er, de har med at gøre. Så i det her tilfælde vil jeg skrive, at det er en melblanding. Kommentar til Eurofins er et felt, hvor man kan skrive, f.eks. hvis det er en hasteprøve eller hvis det er en holdbarhedsprøve. Hvis det er en holdbarhedsprøve, er det vigtigt, at man skriver, hvilken dato man vil have prøven analyseret. Og man kan også angive, hvis der er andre vigtige ting til laboratoriet. Hvis det er en holdbarhedsprøve, så skal vi udfylde det felt, der hedder opbevaringstemperatur. Og der er en drop-down-menu her, hvor I kan se, hvilke temperaturer vi har mulighed for at opbevare prøverne ved. Hvis vi har prøver, som har stort set samme mærkning som den første prøve, vi oprettede, kan vi vælge kopifunktionen. Vi skriver, hvor mange kopier vi vil have, og trykker OK. Og dernæst retter vi til, hvis der er noget, der skal ændres i forhold til de forskellige prøver. For en ny linje på det grønne plus. Pilene kopierer teksten op og ned imellem felterne. Felterne udfyldes, og vi går videre med næste. Her er vi på analysesiden, og her kan du vælge mellem de analyser, som ligger i din prisaftale. Du folder prisaftalen ud ved at klikke på pilen til højre. Og vinger af ud for hver prøve, hvilke analyser du vil have lavet. Når du har valgt analyse på prøverne, har du mulighed for at indtaste forventede værdier. Videre med næste. Du får gennemse, og her er det vigtigt, at du kontrollerer, at alle oplysninger er korrekte, inden du trykker bekræft ordren. Når jeg har bekræftet ordren, får jeg mulighed for at udskrive ordreoversigt eller udskrive prøveetiketter. Her viser jeg tre muligheder. Hvis du har mere end 5 prøver og ikke har en labelprinter, vil vi meget gerne have, at du printer labels på A4-papir og vikler dem rundt om hver eneste prøve. Du har en labelprinter, skal du blot printe dem og sætte dem på prøverne. Hvis du vælger ordreoversigten, så er det vigtigt, at du på prøven skriver Eurofins prøvenummer. Det er det nummer, der starter med 005. Og prøvemærkningen. Opmærkningen af prøverne er vigtig for at sikre korrekt håndtering og sortering af prøverne på laboratoriet. Når prøven scannes ind i vores LIMS-system, får den et unikt 588-nummer, som vil være prøvens reference igennem hele laboratoriet. Jeg håber, at videoen kunne være til hjælp, og hvis du har yderligere spørgsmål, er du altid velkommen til at kontakte vores kundeservice.